Velkommen til fucking skak. Den her gang er det en af vores nyere medlemmer, Armin, også kendt som fucking Armin fra Næstved, som har indsendt et spil, som jeg synes er super fedt, som jeg gerne lige vil kigge lidt på. Han har sort mod en, der hedder Ben WF007 med en rating på 1548, så en rimelig god spiller, som starter med E4, og det ser sådan her ud. Og den bliver så mødt med E5, som er det andet mest populære svar efter siciliansk, som ville være C5. Og så bliver der spillet noget old school shit, der bliver spillet Konge Gambit, King's Gambit. Så man er noget old school shit. Det er en meget aggressiv åbning for hvid. Den siger, hør her, du kan få mig en bonde. Du kan, sort, du får lov til at tage en bonde, hvis jeg får lov til at få en masse brikker i spil og lave et angreb mod dig. Det I kan bemærke, det er, at den her diagonal her, den bliver ind mod kongen. Den bliver svag af den her type åbning. Og det kommer vi til at se nogle eksempler på, hvordan det genererer en masse forskellige taktiske muligheder. Armin, han er ikke en tøsedreng, så han vælger at slå bunden. Det er ikke det eneste valg. Man kan også vælge at beskytte den sådan her eller sådan her. Men han slår bunden, han går efter guldet, og der bliver smidt en springer i spil, som så indtil videre dækker det her rimelig vigtige felt her, så der ikke kommer en skak i lademad lige med det samme. Armin, han smider en springer i spil, og det gør hans modstander også. Så vi fortsætter med noget udvikling af bringer, springer F6, og så kommer der en løber ud, som fokusere på F7, som er det svageste felt i sorts opstilling her. Og han hvids plan er klar, han går efter noget kongeangreb. Og det har han faktisk allerede sagt fra træk 2, hvor han spiller konge gambit. Okay, her der spiller Armin et træk, som er det første af de træk, han spiller. Jeg er slightly uenig i. Jeg synes ikke, at der er grund til at spille D6. Det er korrekt, at D6 det åbner op for løberen, men det blokerer den anden løber, som nu kun kan komme ud på den her diagonal her, som selvfølgelig også er en diagonal, den gerne vil være på, men jeg synes ikke, der er nogen grund til at bekende kulør så tidligt her. Jeg tænker, at man i stedet for kunne have spillet sådan noget som løberen ud her, og hvilket så ville give mulighed for, at når man lukker ind her, så løber den ikke lukket ud, og den kan stadigvæk både have den her mulighed med at slå her, eller den kan også komme hen og angribe den her meget vigtige diagonal her. Men det er ikke fordi, at det er et decideret dårligt træk. Det er mere, at Armin han spiller med D6. Det er et ganske fint træk. Det andet synes jeg bare er en lille smule mere principielt korrekt. Okay. Så bliver der spillet springer G5 med den helt tydelige trussel om at slå her. Og hvis du slår med løberen, så er det skak. Hvis du slår med springeren, så har du en god gaffel her, som gør, at du kommer til at vinde mindst en kvalitet og sandsynligvis et helt tårn. Men Armin han er hurtig til at forsvare med springeren her, og har nu også opnået en god plads for sin springer, hvor at den både har indflydelse herover på, men også truer løberen her, som så bliver nødt til at gå tilbage. Så alt i alt vil jeg sige, at sort er kommet rigtig godt ud af åbningen, og jeg vil våge den påstand, at sort har en positionel fordel, at hans brikker står bedre, har bedre mulighed for at angribe, og de har også bedre mulighed for at forsvare, end hvids brikker har, og det er allerede på træk 7. Så sort udvikler sine løver på den eneste sådan logiske måde, der lige er. Og hvid gør klar til at angribe den her bonde, som han gerne vil have tilbage. Vi skal huske på, at sort har været foran med en bonde lige siden træk 2. Og eftersom at hvid ikke rigtig fik det angreb ind, han havde håbet på, fordi sort spillede så korrekt, så vil han gerne have sit materiale tilbage. Det giver jo god mening. Der bliver lavet rokade her.
Jeg kunne lige hurtigt påpege, at det her det også var et træk med en skak her. Det er ikke en skak, men det er, undskyld. Det truer dronningen, og der er ikke så utrolig mange smarte steder, hun kan gå hen. Hun kan vælge og selvfølgelig at blive blokeret der, eller der, eller hun kan gå derhen. Så lad os se. Hvis vi nu for eksempel gør sådan her. Så spiller vi springer H5, og sådan en position, eller det her, synes jeg har fået lukket godt og grundigt ned for, for sorts modspil, eller for hvids modspil, undskyld mig, samtidig med, at der er rigtig mange brækker, der er rigtig, rigtig tæt på hvids kongen nu. Så det var en lille sidevariant, det var ikke det, der blev gjort. Der blev simpelthen i stedet for bare rokeret, hvilket selvfølgelig tillader, at bunden her den falder. Men så nu har vi, kan man sige, materiel lighed igen. Ben Sort har stadigvæk, synes jeg, de bedste brikker, den sikreste konge og den bedste position generelt. Det her træk er så til gengæld en af de større fejl, som hvid heldigvis ikke udnytter. Hvid vælger at slå med løberen, men vi kan lige prøve at se, hvad der sker hvis, med springeren, undskyld mig. Men hvis han står med løberen sådan her, så bliver der nødt til at blive slået tilbage her, og så kan hvid faktisk vinde en kvalitet med det her træk, fordi at det gafler her. Og så bliver dronningen nødt til at flytte sig, og så slår vi her, og så slår vi her, og hvis man vinder en springer, for et tårn, så er det dårligt, men hvis man som hvid gør, vinder et tårn for en springer, så er det godt at blive kaldt en kvalitet, hvilket det også gør, hvis det er en løber for et tårn. Så det her, det vil være en noget uheldig situation. Det sker heldigvis ikke. I stedet slår hvid med springer til at starte med, og placerer sig så i et pin eller en binding. Men hvid overser, at han kan slå den her bunden med skak, og han rokerer, hvorefter Armin han selvfølgelig skynder sig at beskytte den her bunden her, og nu er der helt stille og roligt styr på det igen. En rimelig lige position, vil jeg sige, at efter at det lykkes hvid at få sin konge rokeret, så har han ikke længere de problemer, han havde tidligere. Så han har fået noget ud af det, til trods for, at han missede en god taktisk mulighed. Okay, der bliver lavet en dronning, den forstærker den her diagonal her, samtidig med, at tårnene bliver connected, og det er selvfølgelig alt sammen meget godt. Og Armin, han repositionerer sin springer lidt. En af årsagerne kan være, at han ikke vil have, at den bliver taget, så vi får dobbeltbønder her. Og en anden god årsag er, at nu kan springeren komme ind og kontrollere det her felt her, hvor den har indflydelse på de her vigtige felter i nærheden af sort konge, og også kan true den her løber, som jo altså er irriterende for den her konge, fordi de står på den samme diagonal. Okay, der bliver gjort klar til at lave dobbelt tårne på den her linje her, og Armin han ser sit snit til at komme braven ind med sin springer. Løberen den flytter sig for at undgå at blive pillet af. Og Rashid, Armin, ikke Rashid, undskyld mig, spiller D5, som er et rigtig stærkt træk. Her bliver hvid nødt til at slå, og der bliver slået tilbage igen, og så bliver løberen nødt til at flytte sig, og så kan vi pille den af. Hvilket Armin han gør. Der er også en anden mulighed her, som er at spille løberen herover, og det er en rigtig god taktisk mulighed, som jeg faktisk ikke tror, der er et decideret forsvar imod. Det der sker, det er, at den her løber nu står på den samme diagonal som den her konge, hvilket betyder, at når den her springer, den flytter sig, uanset hvor den så flytter sig hen, så vil den her, det her tårn være i en binding eller et pin, og vil derfor falde. Så hvis vi nu forestiller os, at det tårnet det bliver beskyttet sådan her, så kan vi
for eksempel bare slå her. Og når der så bliver slået tilbage her, så kan vi vinde den her, den her kvalitet her, som vil være en fordel. Og hvis, hvis tårnet forsøger at undgå det her ved at flytte sig for eksempel herned, så bliver det endnu værre, fordi så er det her, når vi flytter springeren, jamen så er det en skak. Og så når kongen han rykker sig, så tager vi dronningen, og hvis dronningen flytter herhen for at beskytte, så tager vi også dronningen. Så det var en taktisk mulighed, der også var der. Men det er også fra positionelt synspunkt også ganske fint ud at tage løberen til trods, for det ikke er helt lige så stærkt. Så bliver der tilbudt at bytte de her løbere her af, hvilket sort afstår, han skulle. Er jeg rimelig sikker på bare have valgt at bytte de her to af, og så ville dronningen komme til at stå heroppe, og så ville det være en rimelig lige position, og han går så herned. Hvilket giver mulighed for den her lille sjove taktik, som jeg godt kan forstå, at man ikke ser, hvor man kan slå her skak og lave en offring, fordi at hvis kongen han tager, jamen så kommer der sådan en skak her, som truer her, og det er jo rimelig ubehageligt det her. I stedet for vil jeg min og bare at bruge den samme plan, men hvad kan man sige, baglæns rækkefølge. Så han starter med at flytte springeren herop og lave et koordineret angreb her og der. Hvid vælger at slå her tårnet, således at det i det mindste ikke længere står i slag, og så kan han spille H2 her, og så har Armin et rigtig sjovt lille træk, hvor han går herned. Og den er også beskyttet af løberen her, og det bliver rigtig afgørende senere hen på en rigtig smuk vis, hvor han, Armin han får de her brækker til at spille sammen på en rigtig fed måde. Som kom sådan lidt ud af det blå, og jeg er helt sikker på, at hans modstander har fået et kæmpe chok. Det kan I glæde jer til. Hvordan udnytter man den her springer, der står her og ser mærkelig ud? Men det er noget med, at den angriber det her felt, og den angriber det her felt. Så det skal man ligesom have understreget. Man kan ikke bruge løberen her, fordi den er en sortfeltet løber, og det her det er hvide felter, og desuden så skal den også bruges til at beskytte den her springer. Det her tårn angriber allerede de her to felter, så det eneste vi mangler, det er sådan set dronningen. Så efter at hvid tager den her bunden på D5, som blev tilbudt, jamen så spiller min dronningen over, så den kommer til at stå på den her diagonal her, så vi får understreget kontrollen over de her to felter rigtig godt og grundigt, samtidig med at den her springer selvfølgelig bliver angrebet. Og det er det, som hvid reagerer på med undskyld mig, det gør han ikke, men med det her træk, så løber han direkte ind i en rigtig skrækkelig fælde, og I kan jo selvfølgelig lige bruge et par sekunder på at se, om I kan regne ud, hvad Armin han gør her, til at slutte spillet på en meget overbevisende facon. I kan pause videoen. Jeg kører videre nu. Skak. Der er kun et lovligt træk, det er at slå, og så er det der skakmat. Og den her konstruktion, så løberen beskytter springeren, der beskytter tårnet, der siger skakmat, synes jeg er ganske smuk. I den her situation her, hvad skulle Hvid have gjort for at undgå det her? Jeg tror det bedste træk er springer til 6 skak. Som hvilket ser lidt mærkeligt ud, spiller her. Pointen er, at hvis
Det der, det tror jeg er det bedste træk. Pointen er, hvis vi slår her. Så spiller vi springer F4. Og, eller ikke springer, løber F4. Den er beskyttet af dronningen. Den angriber her, og den obstruerer kommunikationen her. Således at vi nu kan tage, han nu kan tage her næste gang, nærmest uanset hvad der sker, plus at sorts kongen er blevet åben. Men lad os lige gennemgå det igen hurtigt. Det var en e4 åbning, e4, e5, og så med konge gambit. Den blev accepteret. Og der blev spillet nogle rimelig standard udviklingstræk, der blev gået efter F7 som det svage punkt. Og min var meget påpasselig i åbningen og sørgede for at forsvare, så det hele, så der blev holdt sammen på det hele. Og så gav han sin bonde tilbage og fik i stedet bare en rigtig god, stærk position. Til gengæld så lavede han en lille fejl her, som heldigvis ikke blev straffet så meget, som den kunne være blevet. Så er der et, kan man sige, en shuffle-del af midterspillet, hvor Armin han repositionerer sin springer til til en rigtig godt sted. Og hvid har ikke helt den skaklige forståelse til rent faktisk at forstå pointen i sort træk her, tror jeg. Hvilket man blandt andet kan se af, at han ikke får byttet de her løbere af i tide. Hvilket så resulterer i den her kombination, som resulterer i den her meget smukke skakmat.